Velkommen til Lasses Motorblog og årets ferietur. Desværre så går årets ferietur ikke en uge til Alperne. Det havde jeg ellers gerne ville, men det vil omstændighederne ikke i år. Så i år, der bliver det desværre bare en 2-dages tur til Sverige. Men det er også en ting, jeg gerne vil prøve over at køre på grus. Der er ikke ret meget grus her i Nordsjælland, hvor jeg bor. Så derfor en tur til Sverige, det har været på ønskesedlen længe, og det bliver altså nu. Det bliver en 2-dages tur, som sagt, med en enkelt overnatning. Jeg har forberedt det hele i MyRoad app med ruter, og jeg har kigget på Google Street View og så videre for at finde så meget grus som overhovedet muligt. Og jeg har faktisk også købt en motorcykel til formålet. Den står her bag ved mig. Det her det er en Yamaha VR 250R fra 2008. Og jeg er sikker på, at den her maskine den kommer til at gøre sig fabelagtigt på grus. Men det finder vi ud af. Hvis du godt kan lide mine små videoer, jeg lægger op her, så må du gerne tage og abonnere hernede og trykke på en lille klokke, fordi så får du besked næste gang, jeg lægger noget op. Nu hopper jeg op på motorcyklen, og så skal jeg op til Helsingør, have en færge over til Sverige, og så er der forhåbentlig grusveje meget hurtigt derefter, men det finder vi ud af. Og hvis du gerne vil køre den rute, jeg har kørt, så kan du gå ned i videobeskrivelsen hernede under og klikke på linket, fordi så kommer du til MyRoad app, som jeg bruger til at lægge de her ruter med, og så kan du nupse den, og så tage GPX-filen og lægge den ind i din GPS. Jeg har sådan en TomTom her, og det fungerer altså ganske fint. Så har vi kørt cirka 80 km herovre i Sverige, og jeg vil gætte på, at mindst halvdelen har været på grus allerede. Og det er altså på trods af, at vi også lige skulle igennem Helsingborg og de småbyer, der ligger til at starte med omkring den. Altså det er virkelig underholdende at køre på grus, det må jeg bare sige. Og den her maskine bag mig, den gør det absolut super godt. Jeg er glad for, at jeg har sådan en letvægter med her, fordi den er også super let at vende. Hvis man lige kommer ned et forkert sted, så kan man bare trække den rundt. Og det er altså på trods af, at jeg har lidt bagage med også, så er den let nok til, at jeg kan styre den og bare rive den rundt på sådan en grusvej her. Så det er ganske underholdende. Vips. Så nu holder jeg lige en pause her. Det er jo fede omgivelser det her, vejret er godt, så der er ikke noget at være utilfreds over. Udover det, så har jeg kun overhældet en eneste bil i løbet af de her, jeg ved ikke, jeg har måske kørt 50 km på grusvej eller sådan noget. En bil har jeg været nødt til at overhælde, ellers så har jeg vejene for mig selv, og det elsker jeg. Og selvom alt ikke er grus, så er det altså virkelig små veje, og jeg elsker sådan nogle eventyrveje her.
Så har vi lige gjort os endnu et lille hold her. Det er en halv times tid siden jeg har spist frokost, og jeg har ellers bare ligget og hygget mig siden da på grusveje. Og her har jeg, som jeg har gjort en del gange nu, taget sådan en lille afstikker ind og sådan, ja, det er jo ikke en vej. Det her er bare, ja, en sti, et eller andet. Ikke en rigtig vej. Og det er faktisk meget fedt at gøre, fordi de fleste af de grusveje herovre, de er faktisk ret hårdt komprimeret, så de minder altså tæt på vej, ikke? Og med den her lille maskine har jeg faktisk lidt svært ved at trække store sliders rundt, fordi at de simpelthen er så hårde og faste, ikke? Til gengæld så kan man køre fra ved nogle af de her veje her, og så kommer man altså ud i tæt på rigtig offroad terræn her. Lige herhenne, der lå jeg og boxede herud af, det kan I også se på videoen her, hvordan jeg lå og kæmpede lidt over en masse sjov terræn. Og det her, ikke, det er vanvittigt underholdende. Må man være her? Det ved jeg ikke. Det står ikke, man ikke må. Så jeg tager chancen, og der er ikke et øje her. Det begynder at blive varmt, og jeg har lige smidt tøjet indenunder her, for at jeg kan trække vejret. Fordi når man ligger og kører langsomt her, ja, så bliver det jo altså varmt. Sådan er det bare. Men det her, det er faktisk rigtig underholdende, og jeg er helt alene. Så derfor skal man heller ikke vælte. Men nu kører vi videre. Vi har cirka 50 km igen til vores destination, men altså vi er tidligt fremme i dag. Men jeg var lidt i tvivl om, hvor hurtigt man kom igennem det på sådan noget grusveje noget her, men det gør man alligevel relativt hurtigt, for jeg kunne køre ret hurtigt på mange af de her grusveje her. Så vi er fremme i rigtig god tid, men det betyder selvfølgelig bare, at vi har tid til at udforske området der, hvor vi er henne af. Og det gør vi jo bare så. Så skal vi ned en masse af sådan nogle små veje her. Det bliver super hyggeligt. Klokken er nu ved at være 6:30. Jeg er ved at være godt balleret. Jeg har også rimelig ondt i numsen. Og hvis det ikke var fordi, jeg har stået op en del i dag, så havde det her sæde altså taget livet af min røv. Det kan jeg godt love jer for. Men altså, når man står en del op, så går det sådan set okay. Klokken er som sagt 6:30. Jeg fandt allerede hotellet her for en 3 timer siden. Men der var lige Tour de France, der lige skulle passe. Så det var jeg lige nødt til at gå ind og se. Og efter det, så er der selvfølgelig ingen grund til at sidde og glo på hotellet, så jeg har selvfølgelig været ude og kigge mig lidt omkring i området. Desværre er det sådan, at lige omkring det her hotel her, der er altså sådan, ja, lidt turistet kan man godt sige. Der er mange mennesker, der bor mange omkring søen og sådan noget, så man er ikke lige så fri, som jeg var i nogle af de her øde områder, jeg kørte igennem tidligere, hvor jeg kunne køre lige nøjagtigt, hvor det passede mig, hvor der ikke var et øje. Der er altså mennesker her omkring, så man kan ikke tillade sig helt de samme ting, og man kan ikke køre lige så hovedløst her. Desværre. Men sådan er det bare. Det skal I bare vide. Udover det, så er det her hotel altså virkelig, virkelig flot. Og jeg skal nok liste dernede. Jeg gider engang at prøve at udtale, hvad det er, det hedder. Men jeg lister det hernede under. Det har fået virkelig høj score på booking.com, og det er rigtig, rigtig fint indtil videre. Og sengen er jo også god. Den er testet. Jeg skal både spise på hotellet, og skal også have morgenmad på hotellet. Selvom de selvfølgelig først vil have morgenmad fra klokken 8 af, hvilket er pisseirriterende, fordi jeg gerne vil have tidligere afsted. Fordi jeg skal selvfølgelig nå en færge og hjem til lille Dannevang igen. Så er vi igen på farten. Jeg har forladt hotellet for cirka en time siden, og ja, jeg er allerede ude på de lækre veje og spule en masse grus til højre og venstre, og det er ganske underholdende. Husk nu, når I ser de her klip, jeg er altså totalt
grus noob. Jeg har ikke været på kursus. Jeg har stort set aldrig kørt på grus. Så keep that in mind, inden I tænker, ham der, han kan slet ikke finde ud af at køre på den motorcykel der. Vi har cirka 150 km til færgen, og jeg vil gætte på, at der nok er minimum 70-80 km grus. Men altså, det er bare et gæt. Men det her, det er altså de veje, jeg har valgt at køre på, når jeg har lagt min rute her. Så det er lækkert. Der er ikke et menneske her, og jeg har vejene for mig selv. Og jeg tror faktisk, jeg tænkte lige over det her. Imens jeg har kørt på grus herovre i Sverige, der tror jeg ikke, jeg har mødt hverken modkørende eller biler, jeg skal overhælde, mere end hvad der kan tælles på mine hænder og mine fødder. Det er virkelig få biler, der er i vejen for mig, og hvis der er noget, jeg hader, når jeg kører motorcykel, så er det folk, der er i vejen. Det er pissehamrende irriterende og kan ødelægge hele oplevelsen. Det her, det har jeg helt for mig selv, og alene den grund er nok til at tage over og ræse rundt.